Ho, ho, ho. Det er julemanden. Jeg har nogle søde børn herinde. Jeg kan da se, der er 2 små søde artige børn garanteret. Ja, som I kan se har julemanden taget sækken med i år. Ja, jeg gad godt lige at vide, hvad der er nede i det, for det er jo min julenisse, der har pakket det. Ja, julemanden han kommer jo helt op fra Grønland, der hvor sneen den er. Kan jeg formode, at du må være Oliver? Ja, ja. Ja, julemanden han har jo en pakke til dig. Ja, nu skal vi lige ned i sækken og hente den. Ja, den er sørme, nu får du din pakke. Ja, jeg ved jo ikke, om julemanden han har fundet taget den rigtige pakke med. Så må du jo være Emma. Emma, ja. Det er da et sødt lille navn, hva'? Men Emma, julemanden har sandelig også en pakke til dig. Og den har jeg faktisk lige hernede i posen. Ja. Den skal du da også have. Ja. Kunne du tænke dig at give julemanden et lille kram? Sidste år, der synes jeg da ikke rigtigt, at du ville give julemanden et kram. Og julemanden, han er faktisk slet ikke så farlig. Han er faktisk, du skal regne med, jeg er jo børnenes ven. Fordi at jeg har alle de her gaver. Det er jo gaverne, der gør, at børnene bliver glade for julemanden, ikke? Nå, så tror jeg, vi er til at smutte af, for der er mange flere børn, der skal have gaver. Så jeg håber da, at I bliver glade for det, børn. Og have nogle rigtig god jul, børn, ikke? Ja. Hej, børn.